Hej alle sammen og velkommen tilbage til Korale. I dagens episode har vi fået besøg af Milo inden fra 24/7-serveren. Han skal hjælpe mig i dag med at køre lidt halm ind og med og køre fra, når jeg høster. Fordi det er det, vi skal i dag. Vi har ikke ret mange dage tilbage, så derfor skal vi i gang med majtaskeren en gang til. Og det bliver rigtig fedt. Så jeg spænder derned og henter den. Og jeg ved godt igen, at nu har vi næsten lige høstet. Men. Der er rigtig mange, der gerne vil se, at vi høster. Og vi skal jo have høstet markerne. Det er jo det, vi tjener penge på. Så derfor går vi selvfølgelig i gang med det. Og nu når jeg har fået en til at hjælpe, så er jeg jo nok nødt til at gøre et godt stykke arbejde. Så skal vi lige have skærbordet af til majsene. Og så bakker jeg hele vejen over. Jeg håber for øvrigt, at lyden den er ok, for jeg har faktisk sat og testet hele eftermiddagen. Det er faktisk for øvrigt noget bøvl. Men der var noget med, når jeg talte alt for højt, så kom det til at lyde helt af HT. Og det har jeg prøvet at se, om jeg kunne forbedre. Så skal vi lige ind om den her majtasker og have den der koblet på. Vi skal ikke ret langt. Det er faktisk vores egen marker, vi tager til at starte med. Og så når vi har gjort det, så skulle vi egentlig gerne over og begynde at høste over ved nogle af alle de andre. Over ved fårene og over ved grisene. Jeg skal lige have slået firhjulstrækket fra. Og jeg tror egentlig, fordi jeg har vist en mark herinde bagved, der er høstet. Den tror jeg faktisk bare, vi kører ind over med skærebordet og sætter den der. Det er heldigvis nogle ret små marker, så det kan faktisk ikke tage ret lang tid. Og Milo han kommer og flugs med en vogn, som jeg kan læse over i. Så det må være der. Hov, der kommer jeg faktisk lige til at trykke for tidligt. Og så skal vi lige herind igen. Og se om vi kan komme rundt her uden at køre vores afgrøder i stykker. Det kunne vi faktisk godt. Så. Det går ikke for godt for mig det her. Jeg ved ikke lige hvorfor den vogn der, den er så bøvlet at have med at gøre, men det er den. Nu kommer jeg til at... Nej, jeg troede lige jeg kom til at køre ind i den igen. Sådan, og nu har jeg alle sammen sat og tænkt, åh Rosu, den PTO skal du have på. Det havde jeg husket. Nå, nej Rosu, det skal du ikke grine af. Det glemmer du mega tit. Jeg kan lige sætte tempoet en lille smule op på tiden deroppe. For jeg tror faktisk, at vi har i den her dag, og så har vi måske lige en dag mere. Ja, så skal det hele være væk. Vi skal have vores majtasker pakket op. Og vi skal have den startet op, og det gør vi der. Det kommer ikke til at tage ret lang tid, det her. Ej, det er op og ned og op, så må det være det. Og det der, det skal vi i hvert fald ikke. Vi skal da have sådan der. Jeg kunne da, det er faktisk en knap på mit keyboard, jeg bruger. Og det kan jeg huske. Det var mega godt husket, Rose. Det går bare rigtig godt. Husk at PTO. Kommaet på keyboardet, tror jeg det var. Det er så mørk her foran min skærm, så jeg kan faktisk ikke engang se, om det var kommaet eller hvad det var. Det var ligegyldigt. Jeg ramte rigtigt. Det er jeg mega stolt over. Jeg bruger faktisk ikke mit tastatur ret meget. Det er kun til at løbe frem og tilbage. Og til at hoppe ud og ind af maskinerne. Ellers så bruger jeg den ikke. Man kan faktisk godt bruge sit lille joystick, eller det lille joystick jeg har her ved siden af, den jeg også bruger til at dreje rundt her med. Den kan man også godt bruge til at løbe rundt med i stedet for musen. Og tastaturet, men det vil jeg ikke. Så jeg kan have et slidt op. Det koster mega mange knaster. Der står godt nok mange dæk derinde. Kan jeg nok vide, om det er et dækcenter? Det må det være. Jeg bor faktisk ved siden af nogle kæmpe store dækcenter. Eller ikke lige ved siden af, men byerne lige ved siden af, hvor jeg bor, der ligger nogle kæmpe store dækcenter. Og der ligger faktisk også dæk overalt. Se, vi får faktisk overhovedet ikke den tank her fyldt. Men vi får der lidt halm. Ah, nu kører jeg lidt skæv. Sådan. Helt ud til kanten. Ja, hvad har vi? Vi har en tredjedel i tanken lige om ganske få øjeblikke. Så den når ikke at blive fyldt.
Der var der nogle grove humler, der var på den mark her. Det var da egentlig grove, min stemme den går lidt i overgang. Men jeg er faktisk heller ikke så gammel. Jeg er kun 46. Når jeg har, jeg får stadigvæk utrolig mange kommentarer på, om jeg skal have Farming Simulator 2019. Og det skal jeg jo selvfølgelig. Det kan jeg jo ikke lade være med. Der er jo rigtig mange, der er blevet skuffet, hvis jeg ikke kommer til at lave farming video. Og der er også mange, der spørger om 24/7 serveren, den kommer til at køre med Farming 2019. Og det kommer den til. Det er ikke sikkert, den gør det med det samme. Vi ved ikke helt, hvordan de vil lave server og multiplayer på 19'eren. Så det er vi nødt til lige at se tiden an. Så det kan godt være, at der lige går en uge, 14 dage, 3 uger måske. Måske en måned, inden vi kommer i luften med 2019'eren på serveren. Men så spiller vi selvfølgelig bare 17'eren imens. Så det, hvis jeg er heldig, så kan jeg jo faktisk skabe over det meste. Hvis jeg er heldig, så skal jeg lige have firehjulstrækket slået til. Jeg hænger fast med min Maja-taske, det er simpelthen stupid. Det er det. Hvorfor i alverden gør den det? Nå, det må være den mark her, der gør det. Skærbord er simpelthen for stor til marken. Det kunne da være helt sjovt, hvis jeg lige kunne tage det her i et snuptag. Det kan jeg. Hvis jeg kan køre lige nok til det. Ja. Det er tæt på, da. Nej, jeg tror... Nej, jeg kommer nok til at misse noget, hvis det ikke snart bliver smalere, der misser jeg lige... Ja, jeg misser en lille smule. Med de 15 liter, det tror jeg egentlig, at det er lidt lige meget. Dem går vi ikke så højt op i. Så kan jeg jo lige så godt, når jeg er herinde, så kan jeg lige så godt køre den snegl derud. Sådan. Så skal vi sådan set bare lige over på den anden mark igennem den hæk, der vi kan køre over lige der. Det er mega godt. Så venter vi på, at den bliver tom. Så kan vi godt pakke sneglen sammen igen. Ah, det her, det er godt nok også en lille smule skrå der. Det ved jeg da ikke lige, hvordan jeg klarer helt fornuftigt. Jeg prøver simpelthen bare at sænke den der, og så må jeg jo se, hvordan det kommer til at gå. Om jeg kommer til at smide halm over alt. Det gør jeg så ikke, fordi det her det er sojabønner. Det er penge i kasse. Det kan jeg lige så godt sige. Det giver bare nogle knaster. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg siger knaster. Fordi knaster, det er sådan nogle irriterende grimme nogen, der sidder i et stykke træ. Men mange kalder penge for knaster. Eller skejser, de kalder dem faktisk mange penge. Og her skal vi lige passe på, at vi ikke lige vælter byskilt. Det kan godt være, at det giver problemer med offentlige myndigheder, hvis de skal ud og sætte nye skilt op. Det er da dumt at sætte en skilt op, der står Gorale, og 10 meter senere, så står der, vi kører ind i en by. Nå, sådan er det nok. Og det her, det er jo egentlig også kun lige et par gange rundt, så er vi også færdige her. Det er mega lækkert, at vi lige kan ordne det i en fart, når vi nu har så travlt, fordi at da jeg startede, der var alle afgrødene smadrede. Det var det vist for øvrigt også i sidste episode, hvor vi var nødt til lige at få nogle dyr i stedet for. Men nu gør vi lige det her. Og så kan vi faktisk køre op og fortsætte. Hvis jeg kan hitte ud af at få spændt min vogn på og alt det der. Og få skærbordet pillet af igen, uden at rive vognen rundt over tag. Og så er min plan... Og I ved, mine planer, de holder altid stik. Nej, Rosu, det gør de jo lige netop ikke. Du snakker og snakker og snakker. Ej, tit og mange gange, der bliver mine planer faktisk til noget. Og selvom det her, det er et super fedt map, og det er super lækkert at have mange til at hjælpe herinde, så tror jeg ikke, at vi kører hen over vinteren. Jeg tror, at det er tid til at starte et eller andet spritnyt map, når vi er færdige med at høste. Og så skal vi jo så bare have fundet ud af, om,
om jeg skal have nogle penge med over, eller om jeg skal starte helt fra bunden af. Med 20.000 i lommen og små maskiner. Fordi at tiden til, at FS19 den kommer, den nærmer sig ret kraftigt, og jeg glæder mig rigtig meget. Jeg glæder mig, jeg er nervøs, jeg er faktisk en lille smule, ej nu vil jeg ikke sige bange, fordi jeg er ikke bange for nogen ting. Ikke engang naboens hund. Så, men det der med at prøve noget nyt, som jeg skal til og ind og vise og lave videoer af, og hvor der ingen mods er, der kan ordne alle sådan nogle ting som det her med, at jeg bare kan fjerne det her. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal lave et screenshot, uden at få alt det der skrammel der med faktisk. Alle sådan nogle ting tænker jeg lidt, hvad gør jeg? Hvordan kommer det til at fungere? Fordi FS19 den kommer jo til at fungere sådan, at i stedet for at man bare køber en enkelt mark, så kan man jo købe et helt område. Så derfor er jeg en lille smule spændt på, hvordan det kommer til at fungere. Men det blev mega godt, og jeg glæder mig rigtig meget. Det gør jeg, og det er jeg sikker på, at der sidder rigtig mange ude bag ved de andre skærme, der også gør. Men derfor synes jeg, at vi skal nå et map mere. Jeg har faktisk fundet en map, som jeg har ikke set rigtig noget reviews på det. Jeg har bare set en, der spiller på det. Og det ser faktisk ud som om, at det lige er et map, der kommer til at passe ind i mit system. Fordi jeg skal jo ikke have ret langt til forhandleren og sådan nogle ting. Og det er jo egentlig det, der betyder mest for mig. Det er, at forhandleren han bor lige rundt om hjørnet. Fordi der skal vi jo faktisk ret tit ned. Men det tager noget tid. Jeg tror, det tog 5 timer at sætte det map her op. Og det lyder, at folk de vil tænke, at du er jo også fuldstændig tåbeligt at bruge så lang tid på det. Ja, men jeg skulle have prøvet en hel masse ting af, og den måde jeg gjorde det på, det var at de skure jeg har bygget nede bagved, de lader dernede, dem havde jeg jo faktisk prøvet at sætte, så jeg havde jo faktisk været inde og spille og tænkt, hvordan skal jeg gøre det her? Og så ville det tage lang tid, og hvis jeg er heldig, så har jeg stadigvæk, fordi jeg optog det hele, stort set det hele, hvordan jeg satte det map her op, og det er en dag jeg får god tid. Så er det 5 timer, jeg skal have kortet ned i en timelapse, og så tror jeg faktisk, at jeg lægger den ud som en video. For der er rigtig mange, der gerne vil se, hvordan man gør det. Men der skal klippes rigtig meget ind i videoen. Fordi hver gang jeg går ud af spillet og går ud på skrivebordet, så bliver min skærm sort, og så er jeg nødt til lige at skifte om på noget, og så... Men det er nu ligegyldigt. Men derfor tror jeg ikke, at der er så mange episoder tilbage af Gorale. Selvom jeg synes, det er et mega godt map. Og det er der rigtig mange andre, der også synes. Så synes jeg faktisk, at vi skal prøve at spille på et map mere. Inden 19'eren den kommer. Sådan, så er det faktisk lige den mark. Så kan vi lige gøre sådan der, så kan vi stoppe den. Så kan vi lige få den der ud. Og har bakket ordentligt ind. Jeg skulle faktisk have haft en større snegl på den majetasker her. Jeg har ikke set noget. Nå. Nej. Jeg går ikke heldig ved siden af. Nå, så tager vi bare lige og læser det her i bagenden. Det gjorde vi så ikke alligevel. Så når der vil jeg faktisk gerne have tid til at klippe ud, så det ser lidt mere professionelt ud, men det er måske godt nok, at det ikke bare altid virker så indstuderet det hele. Så venter vi lige på, at den har fået det her læsset af, og så skal vi faktisk ned og have vores skærbord pillet af og op på næste mark. Så bakker jeg. Det var godt, Rosu. Lige at smadre det hele. Vi kan jo egentlig bare lige klappe den sammen der. Så må vi lige se, om jeg kan ramme den her vogn her, for den stod jo faktisk en lille smule skæv. Så skal vi lige prøve at sænke den. Det er vist der, så skal jeg lige ud og have PTO'en af. Oj, den ligger simpelthen ikke ret godt. Vi må håbe, det er godt nok til det, vi skal bruge den til. Så
så ved jeg ikke, om jeg skal køre hen ad den der humplede grusvej, eller om vi i virkeligheden skal prøve, om vi kan køre hen over den mark der. Selvfølgelig skal vi prøve at køre hen over marken, Rosu. Det er det nemmeste i hele verden. Stor majtasse med kæmpe store trækshjul og firehjulstræk. Rosu, så skal du ikke sige, at du skal prøve at køre hen over marken. Det er jo slet ikke noget problem. Nå, ja, I må lige, jeg har lige et skænderi med mig selv, faktisk. Se, hvor det går nemt. Yes, sir. Vi kan da slå firehjulstræk fra. Jeg må hellere køre pænt, fordi der er nogle voldsomme humpler på den mark her. Og det går simpelthen bare ikke. Se, hvis jeg nu lige kører over det der, så er der ingen, der ser, at vi nogensinde har glemt det. Så, det var simpelthen bare godt fundet på. Sådan kan man snyde lidt. Den der, og så noget lys, det bliver faktisk ret hurtigt mørk. Så må vi hellere kigge herinde fra. Nu skal vi have fundet den der foregård. Foregård? Der står, der render en og spiller basketball der. Det kunne da lige være hyggeligt, man havde tid til det, men det har man simpelthen ikke, når man har sådan en lille maskinstation, som vi har, hvor vi kører rundt og hjælper på får og på griser, jeg ved snakke andre. Så vi hellere tage farten af der, når Josefine hun lige skal over jernbaneoverskæring i shorts og t-shirt, og der er ikke ret varmt ud, kan jeg se. Har jeg sat varme på herinde? Ja, det har. Nej, den står på kulde. Det skal den ikke. Så fryser. Nå, vi kører videre. Jeg hader kulde, det ved I. Jeg har prøvet mange ting. Men mange af tingene tager jo ret lang tid, så selvom jeg er ret gammel, så kan man godt have prøvet mange ting, hvis det kun er 2 minutter, det tager. Vi skulle, jeg tror, frosten lige var af jorden. Så skal vi jo køre møg. Og jeg var helt vild med at køre møg. Og så, jeg tror faktisk, at den ene traktor, vi kørte med, den var også helt ny. Det var en 8830, tror jeg. Det var ikke en særlig god traktor, da vi fik den. Og det var det egentlig ikke, fordi der var specielt noget galt med traktoren. Det var egentlig heller ikke det, historien skulle dreje sig om. Men jeg havde ved du at køre møg med den engang. Den kunne bare overhovedet ikke trække. Indtil du kunne ikke trække sådan en Samsung møgspreder, som man kørte med dengang. Og nu holder Rosu lige foran et stort træ med skærebord. Det er simpelthen, det var da det mest tåbelige sted, jeg kunne på at holde. Må ikke det går alligevel, nu er jeg jo mega sej til at køre med den her. Og jeg kan dreje ud uden at... Nå, men i hvert fald så var jeg ude at køre møg med ham, der kørte i den der Ford der. Jeg skal først, det kan jeg lige gøre, mens jeg holder herude midt på vejen faktisk, og så skal jeg lige have den der foldet ud. Og jeg kørte faktisk lige nøjagtigt i en sådan Fiat, som de har over ved grisene, i det map her. En 180-90'er. Ja, nu ved jeg ikke lige, men nogle gange så virker det som om, at den trykker mere end én gang. Selvom jeg, altså, det lige trykker 2 gange. Nu ved jeg ikke, om hvad det her det er. Det var sojabønner, og det kan vi faktisk overhovedet ikke. Jeg tror faktisk godt, at man kan presse sojabønner. Der findes et mod, hvor man kan gøre det. Nå, men i hvert fald så skulle vi ud og køre. Og jeg kunne simpelthen ikke få varme til at ud i den traktor der. Og jeg tjekkede, om der var vand på, og jeg tjekkede alt. Og da vi så var ved at være færdige, så ved jeg ikke, så kom varmen. Det var mega træls. Jeg sad og hundefrøs. Og så skal jeg lige hilse at sige, så er det ikke nogen fornøjelse hverken at køre møg eller traktor i det hele taget. Og man skulle egentlig tro, at jeg var vant til det, fordi de traktorer, allerførste traktor, jeg startede med at køre med, det var sådan noget, det hed Massey Ferguson 165. Massey Ferguson 35. Der var ikke noget hus på det, det har jeg fortalt før. Det var kun en styrtbøjle og en forrude, og så var der lige så et plastiktag. Så det var koldt, når man skulle ud og køre gylde. Det var med luffer og hue og helst en termokæledragt, for ikke at blive forkølet og syg. Nu er jeg spændt på, hvordan jeg lige klarer det herovre ved det her hæk stakit herovre, uden at smadre både Karens stakit og så min nye skærbord. Ikke over fint. Så det var lige en lille historie om, og jeg ved ikke, hvorfor varmen ikke virkede. Men det er bare vigtigt. Jeg har før selv haft en bil, hvor varmen ikke virkede. Så er det da mega træls at køre på arbejde, det kan jeg da lige så godt sige. Når man sidder og hundefryser inde i sin egen bil. Så det skal virke, og det må man gerne lige ofre nogle penge på. Derimod så ser jeg nogle gange, når jeg kommer kørende ned i byen om sommeren,
så kommer der sådan nogle unge mennesker i en eller anden smart lille bil med store fælge og alt muligt på, og vinduet rullet ned, og så sidder de går hjælpe mig med en hue på. Det kan jeg så ikke forstå, fordi så skulle de måske tage og lukke vinduet, eller ofre nogle penge på varmeapparat i stedet for at ofre dem på aluminiumsfælge og alt muligt. Nå, det var lidt en sjov historie om, hvordan folk de ser ud, når de kører bil. Solbriller og hue og arm ud af vinduet. Det er bare noget, det virker. Jeg kan nok lige, om der snart kommer en traktor og en vogn. Det er jeg faktisk anmodet om. Der kom den jo. Ja, det er faktisk noget af en opgave at holde mig forsynet med tomme vogne i dag, når vi nu kører så meget rundt på de forskellige marker. Men i dag handler det om at høste. Jeg har jo opdaget. Og så er det nemlig gjort. Men, som sagt, så har jeg tænkt mig at skifte map. Det kan godt være, at det andet map, det overlapper det her. Men så er planen, at jeg faktisk gerne vil til at spille noget mere ind på 24/7-server. Samtidig med, at vi stadigvæk om torsdagen spiller på den anden server. Sådan, det går simpelthen bare godt det her. Jeg tror, jeg lader skærbordsvognen stå der, og så kører jeg. Jeg tror godt, der kan køre herom. Se, det der, det er medhjælper. Jeg har aldrig haft en dårlig medhjælper i min let's play. Det er mega dejligt. Den marker, den er så lidt større, kan jeg se. Det er måske også sojabønner. Det var det ikke, nej. Det var en eller anden slags byg. Sådan. Det er komma, jeg skal trykke på. Nu lader jeg lige mærke til det. Jeg tror, vi har to bygmarker her. Og jeg ved ikke, om vi bare lige skal køre tværs over. Det tror jeg måske, vi skal. Og så lige tage dem i en lang køre. Det tror vi godt. Så er der også chance for, at vi får tanken fuld. Det blev mega godt. Og det skal jo selvfølgelig, jeg tror måske, det skal køres over til grisene, det her. Så det er den vej der. Så den marker, den kommer lige til at tage lidt længere tid end de andre. Men det gør faktisk ikke spor, så kan det faktisk godt være, at vi kan nå, så vi egentlig kun mangler to marker over ved grisene. Det kunne være godt. Se, nu står der faktisk den der vogn dernede, men den kan jeg faktisk overhovedet ikke læse noget i. Det er den eneste vogn, har jeg fået fortalt, man ikke kan fylde korn i eller nogen ting. Lidt mega ærgerligt. Det kunne have været super dejligt, at den lige kunne blive sat der. Og så jeg bare kunne læse i den, og så kunne man komme med den der IT runner. Og så flytte kassen, når den var fuld. Og så skulle jeg have købt nogle af de andre lidt større kasser. Det kunne jeg selvfølgelig også have gjort. Ja, det kommer til at tage lidt længere tid, det her. Og nu begynder solen sådan set også at gå ned.
så må vi se, om det hele kan være i vognen. Det håber jeg, det kan. Det kan det ikke. Det kan det ikke. Milo, jeg vil gerne have en ny vogn herovre. Det kunne ikke være der. Nå, jeg ordner det lige selv. Nå, jeg er nødt... Kommer LC-14, eller hvad? Nå, ja, bare gør det, bare gør det. Så skal vi bare lige se, hvor han kommer henne. Det må vi lige se. Så fik vi faktisk også lige hentet en ny vogn. Han var faktisk undervejs, så jeg skulle faktisk lidt ikke have hæppet på ham. Jo, det burde jeg ikke have gjort. Men sådan er jeg jo. Sådan. Det er rigtig godt. Og det er ved at blive mørkt. Men det gør faktisk ikke spor. Nu skal jeg så have fundet ud af, hvordan jeg kommer over på den næste mark. Fordi der skulle egentlig gerne være to rapsmarker herover også, som jeg har fået besked på. Hvis jeg nu kan komme igennem der, så hen over den græsmark. Det ser faktisk ud som om, at det godt kan lade sig gøre. Der var der en mark. Wow, bum, bummelum. Det humpler faktisk en del. Det er soja bønner. Dem tager vi. Det var 29'eren. Jeg synes da ellers lige... Nå, det er måske den sidste. Det kunne da bare være dejligt. Ej, se lige en solen er i gang. Det er mega lækkert. Der er bare ikke noget, der er ret meget flottere end sådan en solnedgang eller en solopgang. Men det betyder jo, når de er så flotte, så betyder det snart, at du er koldt. Det er ikke værd for sådan nogle små mennesker som mig at komme ud i. Vi har intet til at beskytte os. Og det er vi jo bare nødt til at leve med. Jeg tror, det her det er den sidste mark, faktisk, vi skal have herovre. Så mangler vi to marker over ved grisene. Så vidt jeg lige husker. Der var lige nogle flere humpler. Jeg tror ikke helt lige det er tænkt over, at når man kører med lidt større maskiner, så er det ikke så praktisk med alle de humpler på markerne. Men det kan selvfølgelig være, at det ikke er meningen, hvis jeg kører med sådan nogle store maskiner. Det kan vi jo ikke mappe der rigtig godt alligevel. Det er ikke noget kritik overhovedet. Jeg kan bare købe mig en mindre skærbord. Jeg tror faktisk, at det kunne have løst problemet. Så. Og så fik jeg lige lavet en lille timelapse. Så synes jeg faktisk ikke, jeg vil gøre det allerede igen. Så jeg skal få det et eller andet og give mig til at snakke om. Og det kan jo være spændende. Fordi det jeg allerhelst vil snakke om, det er Farming Simulator 19. Og jeg har faktisk ikke set alle de der videoer, der er kommet ud på, hvad den lige indeholder. Men der er kommet en del videoer ud på det. Hvad der kommer af nye maskiner og sådan noget, ting, det er det begyndt med. Men jeg kan godt lide, at det er lidt en overraskelse. Hvis jeg får tid, så kan jeg lave en video om det, men det tør jeg slet ikke at love. Fordi at jeg har mange planer. Og dem er jeg nødt til lige at føre ud i livet inden. Og den ene plan, det er jo som sagt at starte et nyt map. Det kan godt være, at jeg vælger lige at starte med nogle lidt ældre maskiner, og så lige med en skilling på lommen. I det der med at starte, de fleste maps, de starter med 20.000 dollars eller euro, eller hvad man nu vælger. En euro og en dollar er jo næsten det samme efterhånden. Og det er faktisk ikke ret meget, hvis man nu lige skulle købe en rooptager. Det bliver i hvert fald ikke lige den til 495.000, man går ud og køber. Men de findes også billigere. Det gør de. Ja, jeg er mest tilbøjelig til at kigge til venstre, faktisk. Fordi det er egentlig der, jeg kommer til at misse noget. Det gør jeg jo ikke derinde. Så det er herude, hvis jeg skal misse. Og det er ikke noget med katter at gøre.
Åh, puh, det støvret var stadigvæk. Ned med den. Og videre. Det skal vi nok få taget i en fart, det her. Ja. Der er ikke langt rundt, så bare kan sørge for at bruge hele skærmen, ligesom jeg gør her. Og det er egentlig heldigt, at jeg har sat tiden lidt ned. Fordi ellers så havde vi jo faktisk nok kørt rundt i bælgeren. Og jeg burde måske også have sat GPS'en til. Ja, men den kan jeg måske egentlig godt følge alligevel. Så jeg lige sørger for at komme ud med en sten der. Så kan jeg lige smide skærbordet ned her. Og følge den derfra. Så kan jeg lige tage den der lille bit trekant. Der kommer noget mere her, vi lige skal have taget alligevel. Og jeg fik faktisk lige at vide inde på multiplayer-serveren, hvad det var for en knap, man skulle bruge til GPS'en. Men det kan jeg da overhovedet ikke huske. Og det er heller ikke lige den knap, jeg bruger. Så det fik jeg egentlig ikke... Det var flink at sige det, men... Jeg får ikke så meget ud af, hvad man bruger af knapper. For jeg bruger ikke de knapper. Det her, det blev da også noget værre noget. Det skal jeg ikke have gjort, det med det GPS. Det var tåbeligt. Men nu gjorde jeg det. Så er det nemmere at køre lige. Faktisk, for mig. Jeg tror jeg lige at køre over og tager herover. Og det bippen der, som jeg egentlig gerne ville have været af med, det fik jeg at vide, det skulle jeg ikke. Fordi sådan en GPS, den bipper skam også ud i den virkelige verden. Det var jeg ikke klar over. Sådan noget lidt aner jeg intet om, men det kan være for det at vide op på Agromek, hvis jeg når for at købe en billet inden 27. november, tror jeg. Det er deroppe. Så må jeg lige op og kigge på store maskiner. Og møde nogle af alle dem, der kan kende mig. Og det er der faktisk ingen, der kan, for ingen ved, hvordan jeg ser ud. Der er mange, der ikke der kan kende mig, men jeg kan jo selvfølgelig klæde mig ud. Så man kan kende mig. I bamse og kyllingkostyme, eller... Nej, selvfølgelig skal jeg ikke det. Jeg skal nok sørge for, så vidt muligt, at jeg er genkendelig deroppe, selvom der ikke er ret mange, der ved, hvordan jeg ser ud. Jeg tror kun, der er to, der gør. Måske. Hvis der ikke er nogen, der har været inde og stalk inde på Facebook. Ligesom der er nogen, der gør. Men det er heller ikke så farligt at vise sit ansigt i Danmark som YouTube, og det er nok mere farligt, når man er over fra USA eller et af de helt store lande, hvor det er større eller mere udbredt at forfølge folk, der er lidt berømte. Ikke at jeg er berømt overhovedet, men nogle af de store YouTuber, som jeg ser, de er berømte. Når man har 400.000 subscribers, når man laver farming, så er man berømt. Det er der nogen, der har. Og de gør det mega godt. Ah, bro, det var da godt nok godt noget grov mishandling af majetærskere. Usømmelig omgang med majetærskere, kan man faktisk godt kalde det. Det her, det har da faktisk også givet en hel del sojabønner alligevel, selvom det troede jeg faktisk ikke, det ville. Sojabønner er jo ikke lige det, der giver allermest af afkast. Jo, pengemæssigt er det jo nok. Men ikke til at fylde en tank på en majtaske. Så. Det her og den lille chat derovre, så tror jeg, at... så er der ikke mere at høste i dag. Det bliver mørk. Om 2,5 time falder dukken, og så kan vi alligevel ikke høste. Jeg tror, at den vil falde om 2,5 time. Det er vel cirka der ved 8-tiden. Det kommer. På den her tid af året. Så op med den, skift om, sluk, ud med den og find en traktor. Har vi ikke noget mere lys? Det har vi. Det skal vi lige bruge, når vi nu endelig har det. Så må vi lige se, om jeg kan komme ind over med den her. Nå, den smed lidt op i vognen alligevel, selvom det faktisk ser ud, som om den hælder det lige nøjagtigt igennem.
så kan vi jo faktisk også få lukket tag på mejetærsker. Eller få den foldet sammen, som det hedder. Det var ikke længe mere. Der. Så kan vi lige gøre sådan der, og vi kan lige gøre sådan. Og den her, den kan vi egentlig bare lige sætte her. Sådan. Så skal vi have det slukket. Vi skal have skærbordet sat ned. Slukket den. Så skal vi lige over og hente den her IH case. Og luk der, få sat noget varme på i en fart, og få sat noget lys på. Vi behøver nok ikke lige noget rotoblink. Vi vender. Og køre. Det skulle vi ikke have gjort. Det var da lige nøjagtigt den nærmeste omvej, jeg var ved at finde. Vi tager den vej her. Det kunne godt se ud, som om det går rundt om gården. Og her henover, så skal vi have fundet... Har han siloer hernede, eller hvad? Det har han da deromme. Hvorfor er det så, at jeg vil til at ligge og køre det over til grisen? Jeg er nok nødt til lige herinde og skal have et overblik. Sådan. Det kan blive smidt lige heromme. Ja, lige nøjagtigt her. Sådan der. Så. Og Milo, han er ved at presse, det er super godt. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.